fællesdykket den 10. maj. På tur sammen med Store og Frank Jørgensen. Knæk og bræk. Store angår med vand op under armen. Og der sidder han så, Store, han har opgivet alt, han tror ikke på det. Så kan man ikke komme længere ud. Vand, det er stigende, der er en frisk vind, der er kommet sol på, havøren venter derude. Det er kloge, det sætter der. Nu skal vi ud og fange fisk over. Lav et gående skar. Smøgpause.